God aften og velkommen til Dansktimen. I dag har vi besøg af professor i efterkrigstid og historie ved Københavns Universitet og amatørklubskytte Jan Larsen. Velkommen til, Jan. Mange tak. Vi har også besøg af den danske forfatter Alfred Martin Jens Hansen, bedre kendt som Martin A. Hansen. Velkommen til, Martin. Tak. Blandt venner, du kan bare kalde mig Magic. I dag skal vi snakke om en af dansk litteraturs helt store tidsskrifter, Heretica. Og helt kort, Jan, hvad er Heretica? Jo, altså Heretica er et dansk tidsskrift, som er skrevet af danske forfattere for at give folket poesien tilbage. Det er skrevet for at give folket mening med livet tilbage. Og Heretica har fået stor betydning efter krigstidens litteratur og kultur, og det blev skrevet i 1948-1953 med skiftende redaktører. Blandt andet så er Martin A. Hansen her en af dem. Men hvordan eller hvorfor startede Heretica egentlig? Jo, altså det startede på baggrund af rædslerne fra 2. verdenskrig. Tiden var præget af erkendelsen af det menneskede udrette, de forfærdelige ting, mennesket udrette, som f.eks. Holocaust, atomvåben, krigen, den kolde krig mellem USA og Sovjetunionen. Så man var nødt til at spørge sig selv det spørgsmål om, hvad er gået galt? Hvordan kan vi bevare tiltroen til mennesket og skabe et nyt liv? Der var altså sket det her værdiskred om, at det vil sige, at gamle værdier, som man før havde troet på, f.eks. religion, ideologi og samfundssystemer, det mener var gået fallit. Men altså, man kan sige, at Heretica kommer jo ligesom ind på scenen for at gøre op med det her komplette håbløshed. Og det er så på baggrund af det her, at nogle danske forfattere tager problematikken op og skaber Heretica. Ordet Heretica, det bliver forbundet med kætter eller kætteri. Og det gør det, fordi at de her forfattere, de har opgivet den traditionelle tro om, sådan forbundet med de gamle ideologier. For eksempel fascisme, nazisme, socialisme, marxisme. Og de mener altså, at de her ideologier og realismer var dømt til at mislykkes. Det var utopier. Så tidsskriftet er altså opgør med fremmedgørelsen og nihilismen. Og planen var, at man skulle sætte fokus på, eller sætte det enkelte menneske i centrum. Man ville ligesom undersøge, hvad der kendetegner mennesket indenfra, frem for ydre faktorer. Skulle det her tidsskrift gøre mere end det? Udover at det modsvarer til en masse ting, så var det også meningen, at man skulle kunne mødes og diskutere dansk litteratur, uden at være bundet sammen af en bestemt ideologi, religion eller lignende. Og det skulle være et åbent rum, hvor at, nye og gamle udtryksformer, og det vigtigste, det var bare, at man ligesom personligt tog stilling til tingene. Så bare lige for op, som jeg Heretica er altså et tidsskrift, som gør op med fremmedgørelsen og nihilismen og sætter det enkelte menneske i fokus. Og til jer, der ikke så med i forrige afsnit af Dansktimen, så er nihilismen Nietzsches filosofi om troen på intet, og at alt skal nedbrydes, før man kan genopbygge. Det vil altså sige, at fordi man bliver præget af alt, så skal alt genstartes helt, så man kan være fuldstændig upåvirket. Nå, men Heretica er altså det her tidsskrift skrevet for at kunne give meningen med livet tilbage til folket. Lige præcis. Og Martin, hvem er du egentlig? Kan du ikke fortælle os lidt om? Jo, det kan jeg. Altså, jeg blev født på Stevns i 1909, hvor jeg er opvokset under, jeg vil nok beskrive det som beskedne kår. Altså, vi havde ikke så mange penge. I modsætning til i dag, hvor jeg heldigvis har lommen fuld. Men jeg voksede op i et meget religiøst hjem. Både min far og min mor var meget religiøse, og det er også noget af det, der senere kommer til at præge mit forfatterskab rigtig meget. Jeg startede jo faktisk ikke med at være forfatter. Jeg uddannede mig som til folkeskolelærer og drog til København i 14 år, hvor jeg var lærer. Og så var det jo så, at krigen kom også til Danmark, den store krig. Og jeg begyndte at skrive i det her illegale, også tidsskrift, før Heretica, der blev kaldt Folk og Frihed, og altså det var jo, hvad skal man sige, rebelsk, så nazisterne var meget imod det, og jeg måtte derfor også gå under jorden. Men undervejs, der lykkedes det mig jo faktisk at få vævet to unge mænd til den her frihedskamp. Desværre så dør begge disse unge mænd i frihedskampen mod tyskerne,
Og det er noget, jeg stadigvæk har dårlig samvittighed over, og det er også noget, som man kan læse i min bøger, som kommer til at præge mit forfatterskab. Og efter 2. verdenskrig, så begyndte du at blive forfatter på fuld tid? Ja, det er fuldstændig rigtigt. Altså, som Jan så fint forklarede, så blev jeg jo redaktør på Heretica og begyndte også at skrive romaner, novellesamlinger. Og de har alle sammen det til fælles, at de bryder lidt med den her gængse tidsånd, der var efter 2. verdenskrig med den her store håbløshed. Fordi selvom mine historier bestemt også indeholder en stor mængde tristhed, så er der altid et gran håb, optimisme, positivisme i mine fortællinger, og så er der selvfølgelig en masse religiøst, fordi der er jo noget her i verden, der er større end os. Ja. Noget af det første, jeg skriver, det er min roman Lykkelige Christoffer. Der er også, udover at være bygget op om det, som hele mit forfatterskab er bygget op om, nemlig den her kristne forestilling om, at først kommer livet, så kommer lidelsen og døden, og så kommer genopstandelsen. Men derudover så havde jeg også to andre vigtige ting i mit forfatterskab, nemlig de her to forskellige slags karaktertyper, som jeg er sikker på, at du forstår, Jan. Nemlig den lidt meget rationelt tænkende, men ikke så modige, ikke så handlekraftige, velovervejede mand, og så den knap så velovervejede, men til gengæld modige, handlekraftige, idealistiske mand. Og det er jo noget, vi tydeligt ser i Lykkelige Christoffer, hvor Christoffer, han jo tager ud, det foregår under Skandinavienskrigen, og han tager simpelthen ud og bliver en slags Robin Hood, han kæmper simpelthen for de fattige. Også som han måske ikke tænker sig så meget om, og det ender jo også med at koste ham livet, som I ved. I har jo begge to læst den. Naturligvis. Men han er også sammen med broder Martin, som på den anden side, han er langt mere velovervejet end Lykkelige Christoffer. Til gengæld så har han ikke de samme idealer, og han får ikke gjort det samme ud af tilværelsen. Så da Lykkelige Christoffer dør ved siden af broder Martin, der erkender broder Martin jo faktisk, at ja, Lykkelige Christoffer er død nu, men han havde meget mere at leve for, end jeg havde, fordi han havde sine idealer. Og det er jo den to typer karakterer, jeg synes er ekstremt spændende at arbejde med, og det er noget, jeg gør igennem hele mit forfatterskab. Og Martin, du snakker meget om det her, at dit forfatterskab vi gør om kristendom, men alligevel så virker det som om, at det mere handler om to forskellige karaktertyper. Nej, ja, det kan jeg sagtens forstå, hvad du siger, og det er også rigtigt, fordi Lykkelige Christoffer måske mere bygger på de her to karaktertyper end kristendom i forhold til så mange andre af mine værker. Jeg skriver blandt andet også Tornebusken, som er den her kærlighedsroman, som, ja, præcis, klassiker, kæmpe klassiker, læs den. Klar anbefaling. Der jo handler om netop den her kristne tanke, som jeg tidligere har nævnt, med livet, død og lidelse og genopstandelse, i form af kærlighed mellem Johan, Per og Grete. Fordi det er sådan, at Grete er jo forelsket i Johan, som vi alle sammen ved. Og der ser vi livet, vi ser kærligheden blomstre. Men Johan dør, og der finder vi selvfølgelig lidelsen og døden, inden Grete så på ny forelsker sig i Per, hvor vi altså får kærlighedens genopstandelse. Så der ser vi tydeligt den her, min meget religiøse, kristne overbevisning, der kommer til udtryk i mine fortællinger, hvilket var ganske atypisk for tiden, som du jo tidligere forklarede. Men det var altså også noget af det, vi gjorde i Heretica, hvor vi tog stilling til tingene. Og Martin, du har taget en af dine helt store novellesamlinger af hende med, som jeg ved, mange af jer derude har spurgt til. Så hvis du vil tage plads i forfatterhjørnet og læse lidt ud derop. Ja, nu vil jeg så læse et lille uddrag fra novellen Agerhønen. På det der tidspunkt, der befinder vi os ved en dansk familie, der ikke har særlig mange penge. De har heller ikke noget mad på bordet, og det er rigtig, rigtig koldt. Ligesom det jo for øvrigt også er udenfor. Godt, vi har den her pejs til at varme os på her i forfatterhjørnet. Og det, der sker, det er, at der lige er dumpet noget ned foran døren for det her lille familie. Og faren har lige været ude og åbne døren og se, hvad det er, der ligger derude. Det er altså der, vi starter. Hvad er det dog, viskede moderen. Det er en agerhønne, svarede faderen. Da skete der noget i deres øjne. Da så de, det var en lille agerhønne. Faderen holdt den lille, buttede fugl i hænderne, og den truede hvilede stille mod hans ene tommelfinger.
Den lå på trappestenen, sagde han. Jamen, hvem? Begyndte moderen. Der var ingen spor i sneen, svarede faderen. Den er flået imod. Beklager. Moderen tog fuglen, hun kyssede den på vingen. Den er helt varm. Kom og mærk, sagde hun. Og børnene kom derhen og følte på fuglen. Jo, den var ganske vist varm under fjeren. Det var ikke til at forstå, at en død fugl kunne være så brændende varm under sine slappe vinger. Underligt, sagde faderen nærmest for sig selv. Den er nok blevet blindet af sneen, men at det lige skulle ramme døren, så man hørte det. Jeg tror godt, man kan forklare det, sagde moderen. Og mens småpigerne nænsomt rørte ved ærhønnen, listede bruderen sig tøvende hen til vinduet. Han pressede ansigtet mod den sorte, kolde rude og så ud. Han vidste, hvad han ville få at se. Så blev alt tydeligere, og han så en mørk skikkelse, større end mænd, gå bort mellem træerne. Det, vi ser her i Agerhønen, det er altså den første del af den her historie om kristen liv, lidelse og genopstandelse. Fordi da det ser aller værst ud for den her familie, de har ingen penge, intet mad, det er iskoldt, der dumper der fra oven en agerhøn ned, som de forbereder og spiser, som var det et måltid sendt fra Gud. Der ser vi noget overnaturligt. Det er også det, vi ser, da bruderen kigger ud af vinduet og ser en mørk skikkelse, større end mænd, liste væk. Jeg blander altså også fantasy og realisme i mine historier. Senere af at høre en novellesamling, der får vi også en historie, der handler om, hvordan tre børn brutalt bliver slået ihjel, hvilket jo er altså, ja, en meget tydelig form for lidelse og død, inden vi til sidst får en historie, der igen handler om genopstandelse. Så også i Agerhønen, et af mine absolutte hovedværk, ser vi den her religiøse, ja, de religiøse tegn. Tak skal I have. Mange tak, Martin. Og tak fordi du ville komme. Det var fedt, jeg kom. Og tak til dig, Jan, for at komme. Tak fordi du ville komme.